Vi har undersøgt skulpturen. Vi har fået den røntgenfotograferet for at se, om afstivningen inde i kroppen på skulpturen, om den er intakt. Det består af et jernskelet, der afstiver skulpturen. Og der er også nogle jernankre ned i fundamentet. Det viser sig, at selve skelettet indeni, der bærer skulpturen, det er intakt efter røntgenfotograferingen, kunne vi se. Men ankerne, der går ned i fundamentet, de er rustne. Jamen, det betyder jo, at den så ikke er fastgjort til fundamentet i tilstrækkelig grad. Og skulpturen i sig selv er rasende tung, så den står og hviler i sig selv. Men lad os sige en orkan eller hvad der nu kunne komme til. Den vi så kunne flytte skulpturen. Selvfølgelig kan en orkan også vælte nogle træer. Men her har vi altså en skulptur, som står, og vi er bevidst om, at ankerne ikke er i orden. Så der er vi også bevidst om, at der vil det kunne lade sig gøre i en kraftig orkan, at den bliver skubbet, og så vælter ned. Jamen altså, fugerne skal vi jo have fugt op. Så hvis det blæser meget kraftigt, så vil den kunne falde ned, og det vil selvfølgelig betyde, at den går i stykker, men det vil også et sikkerhedsmæssigt problem. Jamen selvfølgelig er det et sikkerhedsmæssigt problem. Altså, hvis den falder ned, var den jo mere eller mindre ødelagt, men det vil jo også være katastrofalt, at den falder ned og kunne ramme nogen, der er i nærheden. Men det er jo kun, vi taler altså om orkanstyrke, når vi skal flytte så tunge strukturer.